da chanslisi. Jeg løber i Moskva. Det gjorde jeg også på min sidste ferie. Nu genoplever jeg turen. Her direkte på løbebunden. Flere og flere træner hjemme, og det skal være sjovt for at bevare træningsglæden og motivationen. Så derfor har Abilica lavet en serie, der hedder Stream 10, hvor at du kan koble enten din cross-trainer, dit løbebånd eller din motionscykel op med en tablet, så tager du virkeligheden hjem i stuen og kan træne hvor som helst i verden. Det eneste, du skal bruge, er en tablet, hvorpå det ligger en applikation, så kobles det op via Bluetooth, og når du har gjort det, så kan du simpelthen tegne en hvilken som helst tur i hele verden. Nu vil jeg prøve at tegne den tur, som jeg løb før i Moskva. Nu skal jeg vise dig, hvor nemt det er. Her er mit startpunkt. Jeg vil herover på den anden side, bag Kremls røde mure, men jeg vil egentlig også gerne have en lille omvej på. Nu er vi i gang, og det der gør det mest virkelighedsnært, det er, at båndet det bevæger sig efter ruten. Og det vil sige, hvis terrænet det stiger, jamen så stiger båndet altså også. Noget af det, der også gør det enormt spændende at træne med en applikation, er, at den gemmer dine træningsresultater. Og dermed kan du vende tilbage og se, hvor mange kalorier der er forbrændt, hvor meget du har løbet osv. Og meget, meget nemt kan du finde en tidligere rute frem, og dermed kan du dyste mod dig selv. Og naturligvis kan alle tingene bruges uden en tablet.